LG bestræber sig konstant på at skabe innovationer for at gøre hverdagslivet enklere. Tag et kig. Turbo Wash sprøjter vand direkte på dit tøj. Dette er en effektiv metode, som får dit tøj rent på kun 59 minutter. Perfekt for folk, der er travlt. Smart, ikke også? LG. Innovation for a better life.